Godmorgen. Vi vil gerne byde velkommen til det første af 5 wake-up-foredrag, som Institut for Skole og Læring, som er lavet dansen her på Metropol, Professionshøjskolen Metropol, har arrangeret i samarbejde med Golden Days, som i år har lavet en festival, der hedder Festival of Important Shit, som handler om, hvordan vi egentlig forstår og bruger og definerer vores kulturarv. Og læreruddannelsen har forsøgt at spille ind i den her overvejelse ved at tage udgangspunkt i folkeskolens formålsparagraf, som jo på mange måder er et dokument, der forsøger at definere nogle værdier eller begreber, som man gerne vil videregive til eleverne og på den måde præge de kommende borgere med. Og derfor mener vi, at det er et vigtigt indspil i den her forestilling om, hvad det egentlig er for en kultur, vi gerne vil bære videre til den næste generation. Og som det første foredrag har vi Stefan Hermann til at tale om demokratisk dannelse. Han, der står i programmet nogle steder, at det er Alexander von Oetting, men Stefan Hermann erstatter Alexander, og vil altså prøve at belyse det her begreb om at præge til demokrati og opdrage til demokratisk dannelse. Så vi er meget glade for at byde velkommen til Stefan Hermann. Fordi, det er jo altid rart at være sådan en del af important shit. Og det er først givet, at jeg kom for sent. Det var den klassiske cykelpunktering, den nok mange af jer har brugt for os. Og det beklager jeg, men det jeg vil prøve at gøre med her ind til, til 9:15, det er at tale om, om demokratisk dannelse, som du har sagt. Og jeg vil egentlig prøve at koncentrere mig lidt om at vise, hvordan demokratiets problem stiller sig lidt forskelligt på forskellige tidspunkter i skolens historie. Altså, det vil sige, at demokratiet stilles over for og stiller et problem, det besvarer med en opfattelse af, hvad vil det så sige at være demokratisk dannet? I kan jo godt regne ud, ligesom jeg kan regne ud, at vi har en anden forestilling om, hvad vi kræver af den gode borger i dag, end man havde for 100 år siden. Eller man havde lige efter 1849, hvor vi fik demokrati i Danmark. Så det vil jeg prøve at vise jer historisk på den ene side, og jeg prøver at vise jer, hvordan det trækker på nogle forskellige grundlæggende tankeformer og mønstre, som enhver lærer, enhver pædagog, enhver borger, enhver forsker refererer til. Nogle gange uden at vide det, andre gange helt bevidst. Okay. Jeg ved ikke, om det er tilladt i det her koncept, men jeg håber, at jeg bruger sikkert hele tiden, men ellers håber jeg, at I vil afbryde mig, hvis der er et eller andet, I synes lyder helt sort, eller som fortjener et spørgsmål. Okay? Og jeg sveder mindst lige så meget, som I gør, fordi jeg cyklet på en punkteret cykel. Nå, hvad hedder det? Det her med, at skole, det her med, at pædagogik, opdragelse hænger sammen med demokrati, det er der ikke noget nyt i. Pladsen gjorde sig overvejelser om, hvordan var det, man skulle forme de her, det var så på det tidspunkt drenge, til at blive til borgere i bystaten. Kigger vi på oplysningens skrifter fra, Rousseau og Kant og frem til den tidlige sociologi hos Durkheim og Weber osv. Så er der alle, der har en overvejelse over, hvad det vil sige at indrette samfundet på en bestemt måde. Altså alle, der har en overvejelse over, hvad vil det sige at indrette samfundet ikke mindst retfærdigt og demokratisk, sådan så det er præget af frihed. De har også en overvejelse over, hvordan former man så de borgere, de frie mennesker, de myndige mennesker, der skal indgå i det her demokrati. Så det er en tanke, som bliver stærkt særligt fra 1700-tallet, fra oplysningstiden og frem. Nemlig, at det ikke er nok at etablere demokrati, som på det tidspunkt faktisk ofte ikke bliver benævnt demokrati, men det er ikke nok at etablere et flertalsstyre ved folket, og give det rettigheder, for eksempel til at kunne vælge magthavere. Det er ikke nok. Det er heller ikke nok, at folket kan være fri for tvang, altså nyde menneskerettigheder. Det er ikke nok, at det kan være have retten til sin ejendom. Det er ikke nok, det kan have retten til at forsamle sig. Det er ikke nok, det kan have retten til at ytre sig. Det er ikke nok, at der er en fri offentlighed, hvor man må sige, hvad man har lyst til stort set. Når man er faktisk nødt til at gøre et eller andet for at forme deres adfærd, så de kan bruge de her rettigheder. Altså bruge retten til frit at ytre sig på en civiliseret måde.
sådan så de kan bruge retten til at gøre deres stemme gældende, for eksempel ved parlamentariske valg. Det var grundvis et stort problem omkring tiden fra stænderforsamlingerne i 1830'erne frem til for grundloven i 1849, det var vi nu modne til det? Hans svar var nej på det tidspunkt. Og det er også derfor, der kan man så sige i den her sammenhæng der, at grundvis politiske problemstillinger, det bliver også nødvendigvis en problemstilling, fordi hvordan gør vi så almuen til folk? Hvordan gør vi så dem, der ikke er klar til selv at bestemme på deres egne vegne ved at vælge repræsentanter, hvordan opdrager vi dem? Hvordan underviser dem? Så vi har at gøre med en fuldstændig oldgammel problemstilling, men som er fuldstændig afgørende, og som er afgørende at beskæftige sig ved, for eksempel gennem sådan en festival som det her, men faktisk også for alle jer, der beskæftiger jer med skole, og for alle os, der nyder en status som borgere. Det er vi hele tiden opmærksom på, at demokratiets problemstilling har altid også været en pædagogisk problemstilling. Det har altså altid handlet om, hvordan man opdrager. Okay, så det er så ikke bare important shit, men det er basic shit, vi har gang i dag. Okay, hvis jeg kigger på, hvor skal man så lede henne? Hvor skal man kigge, hvis man gerne vil finde ud af, hvad demokratisk dannelse er, hvad det er for et problem, at demokratiet stiller i forhold til lige præcis opdragelsen, i forhold til skolen? Hvor skal man lede hen? Folkeskolens formålsparagraf, bliver det sagt. Det er også rigtigt nok. Den ændrer sig ikke fra en døjt fra 1937 til 1975. Stort set ikke den afgørende formålspassage. Men der skete rigtig meget fra 37 til 75. Så man skal lede mange steder, hvis man forstår, hvordan demokratiet stiller et problem i skolen, og hvordan problemet med demokratiet stiller sig. Et sted er formålsparagraffer, det er, som Knud Heinesen sagde, samfundets trosbekendelse. Men man er også nødt til at kigge på, hvad har politikere ment, hvad har toneangivende pædagogiske offentligheder ment og sat i tale. Og hvad er demokratisk dannelse i slutningen af 1800-tallet i Danmark? Der er ikke nogen, der bruger ordet omkring, i hvert fald ikke omkring skolen. Demokratisk dannelse er faktisk et relativt nyt begreb at putte på folkeskolen, men lad det nu ligge. Hvad er demokratisk dannelse der? Kvinderne har ikke fået stemmeret endnu. Det har, hvad det hedder, de fem F'er, ikke? Fjolser, fruentimmer, og de har ikke fået stemmeret endnu. Men det havde mænd over en vis alder, og betydeligt ældre end i dag, have stemmeret. Og det interessante er faktisk, at man vil slet ikke stille demokratiets opdragelsesproblem på det her tidspunkt, som vi vil gøre det i dag. Man vil slet ikke stille spørgsmål om den kritiske borger, den myndige borger, der er i stand til at kigge magthavere i kortene, der er i stand til at, forsamle sig og dele sig efter anskuer og gøre sin stilling gældende. Det demokratiets problem er langt hen ad vejen et problem, der handler om dels at fortsætte at samle nationen omkring en eller anden form for danskhed, men dels også om at forberede nationen til en vækst, som man anser for gunstig blandt for den demokratiske udvikling. Det er jo ikke lige det, man havde forestillet sig, hvis man tror, at det er det samme, når man går tilbage. Der skulle børn, der gik i skole omkring år 1900, de skulle være de nyttige borgere i staten, de skulle kende deres plads. Jeg kan roligt forsikre jer om, at der var helt klassiske kønsrollemønstre, man kunne blive fængslet i. Der var klassiske forsørgelsesmønstre osv. osv. Og man skulle lære at blive dansker gennem bestemt type af litteratur, gennem sang og gennem musik osv. osv. og få nyttige kundskaber, som på den ene side set kunne udvikle sig som menneske i en eller anden forstand, men ikke mindst som kunne blive nyttige borger i samfundet og staten. Det, jeg skal til, for at vi får det helt store gennembrud i Danmark, og det store gennembrud på den brede flanke for en idé om demokrati i skolen, og at skolen i høj grad bliver demokratiets problem, det er krigen. Hvad der sker efter 2. verdenskrig i hele den vestlige verden, ikke så meget i Danmark, men mere selvfølgelig i Tyskland og andre steder, der indser man, uanset om vi har demokrati, det havde man jo i Tyskland og i Weimarrepublikken osv., der havde man demokrati. Hitler var valgt ved flertal. Bla bla bla. Togene, de gik til tiden i Auschwitz, ikke?
Det gik til tiden. Der kunne man forfølge et helt folk, en kæmpe minoritetsgruppe. Man kunne gå i krig, bryde folkeretten og alt muligt. Der havde faktisk demokrati i Tyskland i sådan en formel bestemmelse. Det vil sige, at efter krigen, der bliver demokratiets problem, det bliver et pædagogisk problem big time. Big time. Fordi, hvad havde blandt andet skabt den her normkonforme adfærd? Hvad gjorde, at folk adlød ordre i Hitlers tredje rige? Hvad havde skabt mennesker som Eichmann, der blev dømt mange år senere, og som Hannah Arendt kaldte et fuldstændig normalt menneske? Han har adlød bare ordre. Hvad havde skabt de her mennesker? Ja, det havde perioden mellem de var 0 og de var 18 år. Firkantet sagt. Det var deres opdragelse. Det var deres skolegang. Og derfor kom der den her enorme stærke frygt for den autoritære personlighed. Den personlighed, der adlyder ordre. Den, der bare underlægger sig bestemte roller og mønstre osv. I ser også den figur i dag. Nu kunne man læse i en norsk avis her forleden dag, hvor der står målstyring skaber psykopater. Samme grundlæggende problemstilling. Ikke? Hvordan kan skolen bidrage til ikke alene at skabe fremtidens arbejdskraft og alt det der, men at skabe mennesker, der er myndige, der er demokratiske og der kan tage kritisk stilling. Det bliver den helt store problemstilling efter krigen i Danmark. Og det kan man sige, det er det, vi sætter på begreb som demokratisk dannelse i dag. Det er den problemstilling, der bliver stillet der. Der bliver vores svar demokratisk dannelse. Og det slår først igennem i formålsparagrafen i 1975, og den kan rigtig mange af jer herinde, og den er også rigtig interessant, som giver eleverne, medbestemmelse i undervisningen. Den formålsparagraf, som siger, at skolen skal fremme elevernes alsidige udvikling. Den formålsparagraf, som helt fjerner kristendommen som ideologisk grundlag for skolen, og som dermed også er blevet kaldt en kulturløs formålsparagraf. Når skolen, den pædagogiske refleksion, den pædagogiske sociale refleksion efter krigen, det bliver sådan en idé om, at skolen har bidraget til noget, der er noget skidt. Ikke? Skolen har bidraget til noget, der er noget rigtig skidt. Hvordan har skolen gjort det? Har den gjort det bare gennem politisk tvang? Altså havde så at sige, hvis jeg nu bliver billedet, havde et autoritært styre, som naziregimet, så at sige, bare påtvunget sig sin ideologi i skolen. Der må svaret jo være, til en vis grad ja. Men skolen havde også opbygget, det blev så kritikken i efterkrigstiden, traditioner, rolleforhold mellem lærer og elev, en forståelse af stoffet, som ikke alene var, uproduktiv ud fra enhver sådan læringsmæssig og psykologisk forståelse, men som fremmede autoritære personligheder. Så det, du får efter krigen, det er ikke bare, at skolen kan være, en vigtig kraft i at skabe demokratiske mennesker, det er faktisk, at skolen, selv i sin pædagogiske kultur og sin professionskultur, har gjort det modsat. Der er nok ikke nogen, der kan huske det, men jeg skal hilse at sige, at lærerne og lærerforeningen, de var ikke glade dengang, man begyndte at gerne ville afskaffe retten til at korporligt afstraffe eleverne. Det var man ikke glad for. Man ville gerne have det, den håndbremse, det håndtag. Nå, så det vi altså får, det er ikke bare den her store bølge af eksistentialisme og heretika og så videre, og nu skal vi skabe personlighed af moderniteten, der er den anden side af moderniteten, og ikke den kolde tekniske side, som jeg også var det Tyskland trak på. Nej, nu skal skolen ændre struktur, nu skal skolen ændre kultur. Og det kulminerer med den her berømte blå betænkning, som var helt vidunderlig at læse, fordi den indvarsler sådan et pædagogisk vorbrud, da den kommer i 1960, lige efter 1958-loven om folkeskolen, mindsker forskellen, eller annullerer forskellen mellem land og by i skoleordningen, og meget andet. Nå, men det vi siger der omkring 1960 med den blå betænkning, som siger, at skolens opgave, det er selvfølgelig at forberede eleverne til at give dem de kundskaber og færdigheder, der skal til, hvis man skal være en del af et samfund og have sig et erhverv osv., men først og fremmest at skabe harmoniske og lykkelige mennesker. Det er, at vi på den ene side set stiller os på en kritik af skolen som noget goldt, med for meget en boglig formalisme, med intellektualisme, med læreren i en autoritær rolle, og eleverne i en underdanig rolle, og ovenikøbet en skole, som sorterer eleverne.
Det vil sige, allerede her, hvor vi begynder at sætte mennesket i centrum, som en berømt antologi, som Julius Bomholt redigeret hedder, der begynder vi også at forstå demokratiets spørgsmål som socialt spørgsmål. På den ene side bliver det menneskets spørgsmål i lyset af krigen. Det bliver menneskets spørgsmål i lyset af det, skolen gjorde ved børn, nederlagserfaringerne. Læg sig blommebilledet, og så bliver det i stigende grad lige så stille og roligt også et socialt spørgsmål. Og det er det, der er så frygtelig interessant, hvis man kigger videre frem. Fordi vi får så det der pædagogiske vorebrød. Vi får ideen om at lære at lære. Vi får ideen om, at det vigtige, det er ikke repetition af stoffet, eller sortering af eleverne til realskole, gymnasium og håndværk osv. Nej, det vigtige, det er så at sige at være i skolen for at, at blive menneske. Den opfattelse, den grundlæggende idé om, at man kun kan blive demokratisk dannet gennem en eller anden form for frigørelsesproces, hvor ens menneskelighed blomstrer, den vil aldrig nogensinde forladt i dansk skole. Den sidder som et fuldstændig diskursivt faktum på enhver diskussion, og den er umulig at komme udenom. Men den er historisk set ung i Danmark. Den pipler op i mellemkrigstiden i forsøg, men den bliver almen først efter krigen. Det vil sige, at der skal en krig til at gøre det, som er vores kollektive selvfølgelighed, almen. Og det er den verdenskrig, der gør det almen, at skolens rolle, eller skolen kan aldrig unddrage sig den opgave at fremme nogens demokratisk dannelse ved at fremme deres menneskelighed. Berufsbildung er et, altså at blive dannet til et fag, menneskebildung er noget andet. Menneske først, kristen så varianten på efterkrigstiden. Den er aldrig forladt os, og den hviler på en kritik af skolen. Den hviler ikke bare på en drøm om et godt samfund, en drøm om frihed. Den hviler på en kritik af skolen. Og min påstand overfor jer vil være, den kritik har vi heller aldrig helt forladt. Det er hele tiden med os. Det er grundlæggende spørgsmål mellem at forme dem som fagmennesker, forme dem som mennesker, osv. osv. Det er hele tiden med os. Og det er hele tiden en del af vores diskussion om demokratisk dannelse. Fordi den her skole, som nu lægger vægt på en lærerrolle, som minder os om en pædagogisk rolle, skal fremme blomstringen af de her mennesker i skolen gennem deres omgang med fagene på nye måder, den udvikler sig. Og hvad bliver det nye demokratiske problem, vi stiller fra slutningen af 60'erne og frem i stigende grad? Men det bliver jo ikke bare at fremme deres menneskelighed, sådan så vi undgår det også, hvis det bliver at fremme deres lige menneskelighed. Hvad er det helt store demokratiske problem, skolen stiller sig i 70'erne, dengang jeg gik i folkeskole? Det var ulighed, det var retfærdighed, det var klasseforhold, det var klasseskel. Jeg vil sige, det store demokratiske problem, det er, at hvis ikke skolen kan bidrage til at mindske de forhold og skabe gode medborgere, der kan modernisere det civile samfund, der kan fremme, at demokratiet spreder sig, ikke bare er i det parlamentariske, man spreder sig ud i samfundet. Hvis ikke skolen kan det, så kan vi ikke realisere fremskridtet. Og derfor så bliver det en social tænkning, en sociologisk tænkning, der præger det demokratiske dannelsesproblem i 70'ernes skole. Hvor det er en humanistisk, eksistentiel menneskelighedstænkning efter krig. Nå, hvordan viser det her sig i skoletænkning? Det viser sig, at vinder Rit Bjerregaards store kommission U70 har en meget berømt formulering, som mange af jer kender, men hvor der blandt andet står, at det er skolens opgave også at frigøre børnene fra traditionelle forestillinger, som måtte findes hos forældrene. Det vil sige, at det er skolens opgave så at sige også at sikre, at børnene, når de kommer hjem, er med til f.eks. at fremme lighed mellem kønnene, eller en anden seksualitet, som ikke er knægtet og bundet for eksempel, ikke? Jeg vil sige, at skolen den stiller sin opgave meget mere ekspansivt på demokratiets vegne i 70'erne frem. Her skal vi ikke alene fremme menneskeligheden og undgå det onde, altså Auschwitz, den enere oplysning osv., hundeoplysningen, som Grundtvig kaldte det. Nej, vi skal fremme hvad? Det store fremskridt. Og det store fremskridt defineres fra 60'erne og 70'erne frem som et fremskridt, der ikke alene frisætter kønnene, frisætter mennesker, men som også stiller dem i langt højere grad lige. Og derfor er det derfor, at skolens forståelse af demokratisk dannelse i 70'erne er så kontroversiel. Fordi den demokratiske dannelse, det bliver så
åbenlyst og aktivt en politisk dannelse. Det er der elevrådsbevægelsen den vokser helt kolossalt. Det er der, vi får klassens time, som det rum, hvor vi kan tematisere os selv som demokratisk fællesskab. Det er der, hvor vi får orienteringsfagene som sådan nogle aktuelle, udadvendte fag. Det er der, hvor vi diskuterer pubertet og atomkrig. Sådan var det i hvert fald, da jeg gik i skole. Det er der, vi får hele den der samfundsmæssige bevidsthedsgørelse, som langt overstiger det, der skete efter krigen. Som hvis nu vi siger med mig, at på den ene side set, så har vi sådan en vinkel på demokratisk dannelse, som knytter sig til grundlæggende idealer om frigørelse og menneskelighed osv., og som har ligget i en kritik af den enøjede oplysning, at det man kunne gøre med rationalitet i krigen for eksempel, at demokratiet kræver mennesker og ikke bare borgere, så siger det det ene diskurs, der kører, og der er I os alle sammen. Så er der en anden, der handler om, at demokratiets problem, og det problem, skolen stiller med demokratiet, må gå langt videre end dyrkelsen her af den enkelte almene. Men det må handle om forskellen og klasse, som de gør sig gældende i skolen, og de forudsætninger, eleverne har med i skolen. Og det er den her type af socialdemokratisk dannelse. Den havde sin kolossale storhedstid fra 1960'erne og frem, og har stort set været fra 80'erne, slutningen af 80'erne, ikke været særlig stærkt til stede i en dansk skoleforståelse, og en dansk forståelse af demokratisk dannelse. Fordi, hvis vi går lidt videre i tiden, og prøver at gøre det historisk, så må vi sige, hvad er det for et problemstilling, der stiller sig op igennem 80'erne og 90'erne? Og I kan læse om meget af det her dansk skolehistorie. Jeg har selv skrevet en lille bog om det. Og jeg tager selvfølgelig en masse voldsag på den her historie. Det håber jeg, I vil tilgive mig. Når vi skal gå længere frem, så må vi sige, så bliver det demokratiske problem, eller den demokratiske dannelse op gennem slutningen af 80'erne og 90'erne, det bliver ikke så meget spørgsmål om, på den ene side set at fremme de her solidariske medborgere, der kan, der kompensere for kapitalismens problemer, der kan sikre fremskridt og så videre. Det er heller ikke det her almen lille menneskebarn, der skal formes til en stor blomst. Når det bliver den unik person. Der bliver ideen om demokrati, det er at fremme hver enkelt helt særlige måde at være menneske og være person på. Og det er derfor, da formålsparagrafen kommer i 93, hvad er det helt nye, der kommer ind så? Blandt andet tillids egne muligheder, og den alsidige udvikling nu skal være en personlig alsidig udvikling. Det stod der i 75-loven. Da Heinesen fremsatte sit første lovforslag i 1972 til en ændring af folkeskolen, der står blandt andet, at det er vigtigt, at eleverne får tillid til fællesskabets muligheder. Det er næsten med sådan en polemisk elegance, at i 93-loven, der står, at de skal have tillid til egne muligheder. Tillid til egne muligheder, og deres demokratiske dannelse skal være en personlig dannelse. Karakteret sagt, hver mand sin skole. Her er det tit kaldt for almengørelsen af specialpædagogikken. Det er der, vi får undervisningsdifferentieringsbegrebet. Det er der, vi får projektarbejdet. Det er der, vi får ideen om en evalueringskultur osv. osv. Nå, det problem, der stiller sig der i 90'erne, det er, at der er så at sige, hvis jeg skulle karikere det i billeder for jer. Hvem er det, der er den gode demokrat? Jo, det er det frigjorte individ, der deltager frivilligt på Roskilde Festival, men ikke er medlem af en partiforening. Altså, det er den episodiske deltagelse, som tager udgangspunkt i ikke en bestemt klasseforhold, og slet ikke en røvkedelig klassisk politisk offentlighed, men som tager udgangspunkt i sin smag og sine egne interesser. Der forestiller vi sig, at den demokratiske dannelse er noget, der knytter sig til individets evne til at være i det, og lyst til at være i det. Da man laver magtudredningen i 2003 på skoleområdet, hvad undersøger man der? Der undersøger man, om eleverne har det godt. Hvis de har det godt, og de synes, de kan række hånden op og sige noget, og være flove, så er vi demokrati i skolen. Nu karikerer jeg Bo Jacobsens undersøgelse, men det er faktisk ikke helt galt. Der er demokrati ikke noget med at gøre, at skolen sikrer, at alle får en nødvendig ballast af kundskaber og færdigheder, så de er i stand til at læse en avis, hvad 80% af SED'erne ikke kunne i 1993. Det er ikke demokrati, den her forståelse. Nej, der bliver demokrati at kunne være der, at have plads til sin individualitet, som typisk knytter sig til demokratisk deltagelse, som ligger uden for det gammeldags foreningsliv, og så slet ikke foregår i det, kedeligt officielle sammenhæng. Så det kan vi være lidt frække og så sige, at der får vi sådan en,
en frigjort demokratisk, sådan, hvad hedder det, individcentreret demokratisk dannelse. Hvad bliver den kritiseret for, da i slutningen af 80'erne og 90'erne? Hvad bliver den kritiseret for? Ja, det er alt det, vi er i nu. Den bliver kritiseret for at svigte de svage. Den bliver kritiseret for at kun at være sådan en østerbrosk, kaffelatte, kreativ klasse, filosofi, som passer enormt meget godt på én livsform, og svigte de svage elever. Det er det ene, den bliver kritiseret for. Den bliver også kritiseret for at være kulturløs. For ikke at kunne svare på, hvad hedder det, multikulturalismens problemstillinger. Fordi hvis demokrati er at lige præcis sikre, at du, min ven, har din hele særlige vej igennem livet, og du skal tage udgangspunkt dig selv på den vej igennem livet, og det er din smag, der må være afgørende. Selvdannelsens individ. Hvad så med de andre? Det er det ene. Men hvad så med de der kundskaber og færdigheder? Det er det andet, som har været så centrale i den skole, men som ikke har været dynamiseringspunktet siden krigen. Alt demokratisk dynamisering i den skole, hvis jeg skal være lidt fræk og polemisk, den skole fra krigen, efter krigen, har ikke taget udgangspunkt i kundskaber og færdigheder. Og det er det, der bliver det store bal og den store ballade i nullerne selvfølgelig. Efter den første PISA, og med, der var varsler lidt tidligere. Fordi der bliver demokratiets problem stillet på en anden måde. Fordi hvor er demokratiet på det tidspunkt, siger politikerne, administratorerne og forskerne, på vej ind i konkurrencestaten. Konkurrencestaten handler ikke om konkurrence inde i Danmark. Konkurrencestatens problemstilling det er, at landet står i et system med andre stater, hvor nations now compete, they don't go to war, they compete, som Clinton siger i 1989 eller 92, kan jeg huske det. Okay, det er konkurrencestatens problemstilling, som demokratiet bliver konfronteret med. Hvad svarer demokratiet med? Demokratiet svarer med en kritik af skolen. For helvede. Der er for få talenter, der er for få, der er skide dygtigt. Og så er den helt systematisk samme gruppe, som ikke kan få en ungdomsuddannelse. Det er også rigtigt. Vi har aldrig realiseret inde i skolen. Sådan svarer med et, hvad hedder det, på den ene side set et klassisk faglighedsgreb. And the rest is history, har jeg næsten lyst til at sige. Men det kender jeg. Nå, det interessante er, at den svarer på den ene side set med et faglighedsgreb, hvis det er, at demokratiet og nationen skal overleve den der angivelige konkurrence. Det andet, vi gør på samme tidspunkt, i hvert fald politisk, er, at vi siger, jamen den der forestilling om det der helt unikke, enkelte individ, det der lille AS mig, demokratisk dannelse, at det er en kulturløs demokratisk dannelse, og den kan ikke lade sig gøre, fordi de kan ikke finde ud af at holde deres kæft, de kan ikke finde ud af at lytte. Det vil sige, det er demokrati uden selvbegrænsning i den demokratiske dannelse. Ja, det er der utrolig mange lærere, der erfarer hver dag i skolen. Ja, det er utroligt. Man skal bruge utrolig lang tid på. Det er klasseledelsens problemstilling. Men det er også en demokratisk problemstilling, at der ikke er en selvbegrænsning kun indlagt i os, når vi for eksempel deltager i et land. Vi vil alle sammen have de samme opgaver. Der er ikke nogen, der vil være kasserer længere, vel? Nå, men den får beskyldt for at være kulturløs. Og derfor så får vi blandt andet en kulturkanon, vi får en litteraturkanon, vi får de her ting, som handler om en national mobilisering, at der, hvis du skal være demokratisk dannet, så må du høre til i en kultur. Velviden den kultur altså ændrer sig. Demokratikanon, litteraturkanon, kulturkanon osv., som de der meget interessante eksempler. Og derfor siger rigtig mange pædagogiske kritikere i dag af tester og faglige, de siger, jamen hvis I skal fremme det demokratiske, så er vi nødt til at skabe en enhed af folk, pædagogik og skole. Så er vi nødt til at lære elever, uanset deres baggrunde, at være demokratisk dannet, det er, nu kommer Michael Bøs også på et tidspunkt, tror jeg nok her faktisk, det er at være indfoldet i en kultur og en bestemt historie osv. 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 Og dele sprog. Og den del havde været forsømt i tiden, i efterkrigstiden op gennem 70'erne og 80'erne, men bliver nu betonet. Nå, så kan man så sige, at det skæg er jo, at du har stadigvæk alle dem her, der trækker sig og siger, at skolen må sikre menneskeligheden hos eleverne, hos børnene, for ellers kan de ikke blive gode mennesker, og skolen er ikke bare til for samfundets skyld, skolen er til for livets skyld, snuske. Eller det er Grundtvig. Okay, dem har vi i dag. Det kommer sensopfattelse. Hvordan formulerer det så sprogligt det hos alle sammen? Det er, de skal være glade, når de kommer hjem fra skole. Ikke? Det bliver sådan en trivselsfilosofi. Så har du den her personcentreret 90'er ting med, jamen det skal passe lige præcis til mig. Selvdannelsens filosofi. Den har vi alle sammen. Alle, der er under 40, har en rem af huden, den her selv.
Men det sjove er, at den første, den der blev, den formulerer sig som demokratisk. Det gør den anden også. Og det gør den tredje, den her kulturaliserede forståelse, at man kan kun danne demokratisk på baggrund af et tilhør. Det interessante er, at den fjerde forståelse, den der siger, at vi har svigtet de svageste, vi har svigtet alle de der 3F'er, hedder jeg, der gamle, der kan læse den avis, dem har skolen svigtet, og den også svigtet dem demokratisk, og ikke bare i forhold til deres livschancer og arbejdsmarked. Det er sjovt, at den aldrig talsætter sig som noget, der har med demokrati at gøre. Den siger altid, at den binder sig selv til arbejdskraft, til erhvervsliv. Hvorfor er det skægt? Jo, fordi hvis I går tilbage og læser al den pædagogiske filosofi, al den tænkning fra oplysningen og frem fra 1700-tallet, og godt stykke op i det 20. århundrede, hvor det blev båret af højskolebevægelser og arbejderbevægelser, så er de alt sammen forstået viden som noget, der var frigørende. At det var frigørende at møde det fremmede. For eksempel Blicher til Bindstrup. Det er fandme frigørende at møde det fremmede i Bindstrup, hvis man bor på Østerbro og er 14 år. Hvorfor? Jo, fordi man skal overvinde sig selv, når man skal læse det der, skrevet på møgjysk. Måske skal man da læse det på den der, hvad hedder det, krølleskrift, kaldte man det i gamle dage, tror jeg. I stedet for at læse, jeg ved sgu ikke, hvad man læser i dag, når man er 14. Men i gamle læser man Martin og Victoria, som er spejl. Her, der er teksten en modstand. Der er figurerne en modstand. Se, det er dannelse, det er overskridelse. Og samtidig lærer man noget om sprog, om litteratur. Men man skal også ud af sig selv. Og det er den idé, som viden har haft, historisk set, men som vi har tabt begrebet om, fordi vi gør viden til en vare, og siger, at viden er primært noget, vi skal have, fordi vi skal give udstemme ud på arbejdsmarkedet. Og alle dem, der vil det gode, alle dem, der vil det bløde, en stor menneskelighed, en stor personlighed, de har historisk set været båret af dynamiseringer, som tog udgangspunkt i kritik af skolen, som noget, der var stift, som noget, hvor der ikke var plads til alle. Og har ikke historisk set taget udgangspunkt i, hvad er det, der er det helt fantastiske ved det, som viden og faglighed kan gøre med mennesker. Og derfor er min pointe, og det skal jo være, så kan jeg næsten se, en af de afsluttende pointer være, at der er et kæmpe reservoir af dannelsestænkning, som vi ikke bruger i Danmark. Vi bruger ikke den dannelsesting. Vi tænker ikke, at man kan retfærdiggøre flere timer i historie og dansk, eller matematik, eller målstyret undervisning med demokrati. Men det kan man godt. Der er bare ikke nogen, der gør det. Det er interessant. Der er ikke nogen, der gør det. Næsten ingen. Og hvis de gør det, så er det typisk ikke sprog for det. Fordi vi ikke har haft den tradition. Fordi al vores rare, bløde, humanistiske dannelsestænkning, den tager udgangspunkt i et opgør med den måde, vi pakkede, forordnet, institutionaliserede viden og faglighed. Derfor vil vi meget hellere oplevelse end oplysning, for at nu bruge Kolds begrebspar. Men det er jo helt fantastisk. Det er, enhver lærer oplever det. Enhver lærer oplever det, når et barn knækker læsekoden, eller talkoden, eller hvad det er, hvor stor verden bliver, lige pludselig. Hvor stor den bliver. Og vi ved alle sammen godt, at fællesskaber, hvor vi ikke bare skal trives i vores væren med hinanden, lidt bliver til fællesskaber med permanent forhandling. Og permanente krav om underholdning. Men fællesskaber, hvor der er noget, hvor der er noget, nogen har bestemt, er vigtigt. Er fællesskaber både, hvor man kan få lov til at gøre oprør, men også er fællesskaber, som har en befriende kompleksitetsreduktion, hvor man ikke hele tiden skal forhandle. Og det er så det sidste problem, jeg vil stille med jer. Og det er autoritetsproblemet. At et er, at vi i Danmark fik på baggrund af krigen, på baggrund af vores historie, alt det der, en demokratisk dannelsesopfattelse, som ikke dynamiserede og udviklede sig via faglighed, og så videre, så videre, så videre. Det er, at vi, så at sige, vi glemte, at vi er nødt til at komme overens med det pædagogiske paradoks. Og hvad er det pædagogiske paradoks? Det kender jeg også rigtig mange af. Det hedder, at det er egentlig lidt mærkeligt at uddanne nogen til frihed. Det kræver, at man er blevet uddannet ufrit. Det er sådan en bunderøvsmåde at sige det på. Nå, og det vil sige, at vi har et stort problem med autoriteter. Vi har et stort problem med autoriteter. Derfor var den store fejlslutning af min mening, det var jo, at hvis man skal blive uddannet til demokrati, så skal alt det, der foregår, det skal ske demokratisk. Det vil så sige, det er sådan 70-90 udgaven af det. Det vil sige, der skal vælges, der skal forhandles. Men kan man være fælles om noget, hvis man ikke kan underkaste sig en autoritet? Kan vi have en begavet samtale om Shakespeare, hvis ingen af os har givet at læse Shakespeare?
Og det var egentlig Rune Lykkeberg, jeg hørte give det eksempel en gang. Han sagde, men vi kan for fanden ikke lave en kritik af Shakespeare. Vi kan ikke være frigjort i forhold til Shakespeare, hvis vi ikke har givet at læse ham. Hvad betyder det, han siger? Han siger, man så underkaster Shakespeare først, for at kunne kritisere ham. Ikke? Og det vil sige, her prøver jeg også at åbne op med, hvor har vi nogle kolossale store udfordringer i vores demokratisk dannelsesforståelse i Danmark. Og det er jo, han prøver at sige til jer, at den tager ikke udgangspunkt i et stærkt vidensbegreb, men den tager udgangspunkt i et stærkt opgør og et stærkt menneskelighedsbegreb. Hvad stiller det som problem? Det er, naturen spiller ingen rolle, teknologien spiller ingen rolle i vores dannelsesforståelse. Det spiller en kæmpe rolle i jeres liv, i vores liv, i børnenes fremtidige liv og deres nuværende liv, natur og teknik. Jeg er jo ikke fadet at tænke på, men naturen og teknologien spiller en kæmpe rolle. Men det fylder ingenting i vores dannelsesforståelse. Vores dannelsesforståelse er humanistisk. Grundtvig, Tæske, Ørstvig, den humanistiske går for den polytekniske dannelse. Hvorfor er det en udfordring? Det er en udfordring, fordi nogle af de problemstillinger, vi skal forholde os til, det er for eksempel medieret socialitet. Det er det, teknikken gør ved os, og vi gør med teknikken. Det er det ene. Det andet er, vi skal forholde os til vand, klima, miljø. Men vi interesserer os ikke en skid for det. Vi tror, al den viden, der handler om vand, klima, miljø, det handler om at sælge vindmøller. Vi tror, den viden, der knytter sig til at vide, hvordan teknologi fungerer, er, det er noget, der handler om, hvad jeg kan bruge. Vi tror, naturen er min krop, og det, der er fedt at glo på, når jeg er på ferie. Men det betyder, at vi ikke har et dannelsesforhold til naturen, og det samme til teknikken. Fordi vores dannelsesforståelse blev så humanistisk, så humanistisk, så humanistisk i forskellige varianter. Almen frigørende, personligt frigørende, eller lidt tungt rodfæstet i den her lange historie og kultur osv. Så det vil sige, at skolen bliver ved med at stille nye demokratiske dannelsesproblemer. Og det jeg vil slutte med at nævne for jer, det er, at et af de helt store, substantielle demokratiske dannelsesproblemer i dansk dannelsestænkning, det er, at vi ikke tænker naturen og teknologien med. Ørsted, han skriver på et tidspunkt, jeg tror, det er i ånden i naturen, han skriver det, at han frygter, at naturen den bliver til teknik, mekanik og fremskridt. Og ikke til ånd. Og Gud, hvor fik han da ret? Hvad siger dem? Dem, der står, dem, der vil naturen, lad os bare sige det, hvad er det? De er enten tavse. Det er ikke fysik og kemilærer, der fylder mest i den offentlige debat, vel? Det er ikke dem, der demonstrerer inden foran Christiansborg. Ik? Og så er dansk industri, som fremmer naturfagene i stilling i skolen. Ikke? Hvor er de store dansestænkere på naturens vegne? De findes næsten ikke. De er der selvfølgelig. Men sproget for det, den offentlige arena, der skal være, den findes ikke. Kæmpe problem. Det andet store problem, det er, som jeg ser det, og det der, hvor vi har, synes jeg, en kæmpe udfordring, det er så at reaktualisere den der grundlæggende idé om, at viden kræver forskel på viden. Viden kræver, at der er også nogen, der har en autoritet, og der siger for eksempel det der med Shakespeare, som jeg sagde før. Viden kræver mere viden. Viden er ikke bare forskellige måder at opleve noget på, erfare noget på. Nej, viden er også hierarkier. Viden er strid, men det er det, vi må tage udgangspunkt i, når vi skal danne nogen. Fordi hvad vi lærer, når vi skal overvinde os selv i omgangen med noget, vi ikke kan finde ud af, for eksempel, eller noget, vi er i progression med. Vi lærer både selvbegrænsningens dyd, det er det ene. Vi bliver klogere på et bestemt forhold, et sagsforhold i omverdenen. Men vi opnår også sprog og dyder, som er ret fornuftige i forbindelse med omgangen med andre. Så derfor så efterlader jeg her klokken 8:15, som jeg... Der skal jeg slutte, ikke også? Jo, det er det helt korrekt. Så med to udfordringer. To demokratiske dannelsesudfordringer. Og det ene, det er spørgsmålet om viden. Og det andet, det er spørgsmålet om naturen og teknologien i den demokratiske dannelsestænkning. Kan vi overhovedet besvare de her klimaudfordringer? Kan vi besvare sociale socialitetsmæssige udfordringer, vi har i en verden, der er mere og mere teknologisk medieret, uden at have en dannelse omkring de her forhold? Jeg tror nej. Hvad siger I? Og det var all for today. Tak skal I have. Men inden du tager mikrofonen helt af, så vil vi jo gerne give mulighed for at stille nogle spørgsmål. Ja. Og vi er også glade for at se, at der er kommet så mange, og jeg ved ikke, om I kan svare på de her spørgsmål. Det ville måske kræve lidt længere
overvejelser. Men det er i hvert fald muligt at stille nogle spørgsmål, hvis man har noget, der trænger sig på. Og jeg vil egentlig gerne starte med at stille et spørgsmål. Og det er, at, at der er noget interessant i, at du på en måde jo meget klart viser, hvordan det egentlig er nogle internationale problemer, som ændrer vores vilkår eller vores forestillinger at tænke demokrati på, altså som 2. verdenskrig. Og det er jo egentlig nogle vilkår, som gør sig gældende over hele Europa. Ja. Og samtidig arbejder vi jo her med, hvad der er dansk kulturarv, eller hvad der er det særligt danske. Og det er jo egentlig interessant, om demokrati er det samme i alle lande, fordi de er underlagt de samme begivenheder, eller om der er noget særligt ved den danske måde at tænke demokrati på. Det synes jeg, jeg kan høre, at du siger blandt andet med de personer, som du nævner, men kunne du uddybe lidt, hvad der er det særlige danske? Men det, jamen det vil jeg gerne, og det havde egentlig også mit problem, det var dels at være punkteret på vejen hoved, det var det ene problem. Jeg stod med et andet problem, det var, at jeg havde lavet PowerPoint. Så jeg skulle på vejen ind, så skulle jeg, jeg skulle lave et oplæg om til et foredrag. Nå, og der havde jeg nemlig taget det med i min PowerPoint. Og det som er, det som man kan sige, det som bliver den særlige demokratiske danske ting, det er, at det er samtalen, hvor det der vil i en angelsaksisk sammenhæng, der vil det være argumentationen. Og det er fordi, nu er jeg jo sådan lidt kritisk, ikke? Og derfor det bliver i dansk sammenhæng, der bliver det enormt hyggeligt, fordi det danske demokrati med Hal Koch og frem bliver bestemt som at finde sin væsenskerne lige præcis i den samtale mellem mennesker, der er. Og den samtale kan nemt blive enormt indforstået osv. osv. Hvor er det en større vægt på argumentationen, selvoverskridelsen, også formelle roller, har svært ved at spille en rolle i dansk demokratisk dannelsestænkning, fordi at det forekommer minde om noget, der er for institutionelt og gav knækkelse og stiv faglighed osv. Nå, men hele det her, den her idé om sådan en demokratisk dannelsestænkning, som hviler på en oplyst samtale og demokrati som livsform og alt det der, det har så ekstremt stærke rødder i dansk, på den eneste set kultur, ikke? Altså Grundtvig, Kold, Schrøder osv., osv., hele højskolebevægelsen, ikke? Altså hele vores sådan kulturaliserede, forståelse af, hvad der er vigtigt her i livet osv., og så har det en skidegod klangbund i dansk erhvervsstruktur. Vi har jo været en erhvervsstruktur med enormt meget, med ekstremt stærk lokal forankring. Altså, i Sverige var den jo aldrig gået. Det er jo storindustriens land, det er store skovbrug, det er de store mellemsteder osv. osv. Danmark er jo de små steders land. Og derfor havde den der demokratiske samtale, filosofi, som vi har indført i skolen og brugt i skolen, har jo rødder i noget meget historisk, som handler om, hvordan det her land det er strikket sammen med mange meget små enheder. Og det har en utrolig force. Det, jeg egentlig prøvede bare at prikke til, det er sgu interessant, at modtrækket på det der, det er at kalde det slasket, og kalde det, useriøst, osv. Der har ikke været en stærk tradition, der har ville reaktualisere, så at sige, oplysningspædagogik, den farveblinde oplysning, som er ligeglad med, om det knytter sig specielt meget til Danmark, osv. Det er jo det, jeg egentlig synes, jeg er en skæg udfordring. Samtidig så må man sige, at det, man har fat i den lange ende herover i den her meget danske demokratiforståelse, det er jo, at hver form for velfungerende demokrati kræver ikke bare oplyste borgere, der kan kigge magthaverne i kortene, der kan deles efter anskuelser og gøre sig gældende. Et hver form for demokrati og hver form for frihedsrealisering, som ikke skræmmer andre og som er skabende, kræver det der form for kit, og det er sådan noget, jeg garanteret, at Michael Bøs og andre vil sige, det kræver en eller anden form for måske en eller anden sproglig fællesskab, en eller anden historisk fællesskab. Og det er jo derfor, at radikaliseringsspørgsmålet i dag stiller sig som en skolespørgsmål. Alle på Christiansborg ved godt, det er næsten, altså uanset hvor mange betjente, hvor meget overvågning, så vil det blive et pædagogisk spørgsmål. Min pointe er så, i stedet for at kigge på den potentielle terrorist i skolen, kig på den potentielle borger. Og den borger bliver til borger ved at være en del, ikke bare af et socialt fællesskab, men af et fagligt fællesskab, som er livgivende. Nu er jo godt med at starte, ikke? Fordi det vi så gør over i den her samtale, demokratisk dannelsesforståelse, det er, vi integrerer for eksempel forældrene i skolen via det sociale.
Jeg har 2 børn i skolen, og 99,9% af alt, hvad vi laver med skolen, det handler om legegrupper og gluten og fælles fødselsdage. Og 0,1% handler om, at de kræfter, man skal møde til tiden, og vi skal lære ungerne også at indordne sådan noget faglige fællesskab, osv. Så det betyder noget i praksis, hvor man står i det her. Det gør det. Demokratisk dannelse, det er jo også, at vi skal strides jo. Så kom nu. Jeg så meget ville strides. Jeg vil bare lige spørge lidt til det sidste, du snakkede om, det her med naturen i dannelsen. Ja. Er det en særlig dansk udfordring, at vi ikke har noget sprog for den her, jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det, naturdannelse? Ja, en polyteknisk dannelse måske, jeg ved ikke. Og hvad kunne skolens rolle være i det, for eksempel, for at ændre det vilkår? Er det et særligt dansk fænomen? Det er faktisk et godt spørgsmål. Det kan jeg være lidt i tvivl om, det er. De nordiske lande har i hvert fald stærkt lignende udfordringer på det her. Altså jeg kan huske, at jeg voksede op med mine bedsteforældre. Som sådan kørte en tur med dem, eller gik en tur med dem, så kommenterede de vejblomsterne og det ene og det andet, og fuglene, de kunne høre forskellige. Vi aner jo klap om det i dag. Ikke klap. Der er ingen under 40, der aner noget som helst om fugle og vejblomster og det ene og det andet. Selvfølgelig er der det. Men grundlæggende set, det er ikke en del af vores almindelige dannelse. Det er heller ikke forventes heller ikke. Det er kun folk over 60, der bliver enormt skuffet, hvis man siger, og hvad fanden er det nu, den hedder den der? Og så er det en musvit, ikke? Ja, alle andre er sådan lidt, alle andre, hvorfor helvede glodet på det der pipfugle, ikke? Altså, lad os gå ind og spille Early Bird, eller hvad fanden hedder Angry Bird, ikke? Nå, men altså, så jeg har bare sådan en historisk veneration for det. Jeg tænker egentlig, i Gud, hvor går vi, der glipper meget? Og så tænker jeg, det kunne sgu være, at den der naturfaglige og demokratiske dannelse var, eller naturfaglige dannelse, at den var ret hensigtsmæssigt i forhold til ernæring, sundhed, klima osv. Det kunne faktisk godt være, at den også kunne noget på det rare fællesskabsorienterede. Altså måltid for eksempel. At kunne dele måltid, jeg skulle også vide, hvad man spiser, hvordan det er blevet til, hvordan det er blevet tilberedt. Ikke? Og ikke bare synes, det smager mærkeligt eller rocker fedt. Ikke? Hvorfor det? Jo, fordi måltid har en vigtig social funktion. Måltid holder faktisk sammen på familier. Måltid sikrer, at vi får talt sammen. Ikke? Som Simmel han siger, vi bliver jo til både som individer, men også som kollektiver i måltid. Nå, men hvad kunne skolen så gøre? Jamen et, vi fik jo knagen i 93-loven, for der kom natur faktisk ind i formålsparagrafen. Det var der faktisk ikke før. Der kom miljø og natur ind. Det vil sige, at du har fået en formålsknage, du kan bruge. Den der, at du har jo fået, hvad hedder det, du kan lægge dig i røven på al den opmærksomhed, matematik får, ikke? Og ved at tale om STEM-fagene, altså Science, Technology, Engineering, Mathematics, ikke? Og så også hægter på matematik, som er jo et fag, der får mere politisk opmærksomhed, flere timer, der måles på det alle steder, ikke? Og så tror jeg, at vi skal, hvad hedder det, så tror jeg, det er vigtigt, at der kommer en stemme, jeg prøver at gøre det i sådan alt, en stemme, som taler om naturfagene, ikke alene ud fra et arbejdsmarkedsperspektiv eller et erhvervspolitisk perspektiv, men taler ud fra et dannelsesperspektiv. Fordi det er den måde, hvorpå naturfagene kan få en stærkere klangbund i skolen. Fordi skolelærer og pædagogisk kultur i Danmark hader arbejdsmarkeds- og erhvervsargumenter. Så hvis man siger, at matematik er skide godt, fordi så bliver dansk industri glad, og så klarer vi at skubbe i PISA, så har man lukket ørerne på de fleste, ikke? Så derfor skal man også argumentere for fagene over dannelsesfigurer, og ikke alene over nødvendighedsfigurer, for at bruge det billede. Og så kræver det en masse, politik og en masse god skoleledelse og alt muligt andet. Jeg er egentlig ikke særlig optimistisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg er ret stor pessimist. Nej, realist, jeg siger. Jeg har et spørgsmål hernede. Ja, nu er jeg ikke sikker på, at jeg kan huske det hele, for der kom en ret lang smør efterfølgende, men jeg blev spurgt om naturen og dens betydning for dannelse. Ja. Og så tænker vi måske, at jeg kan droppe det akademiske hokus pokus lidt, og prøve at fokusere på det, du sagde, at historien har en betydning, og så ikke kun kigge på den danske historie, men måske kigge på os som mennesker og sige, hvor kommer vi fra? Jamen, jægersamfundene har altid ligesom har forståelse for naturen som et dannelseselement, og har utrolig stor ydmyghed i forhold til naturen. Er det ikke vores udgangspunkt, på trods eller med den her fagblindhed og kulturblindhed, så er det jo det, som forener os alle sammen.
at vi på et eller andet på et tidspunkt har været i jeres samfund, og jeres samfund har opstillet nogle idealer, som på mange måder udspringer af forholdet menneske-natur. Er det ikke kimen til at prøve at finde nogle fællesskaber, som man kan bygge om, som ikke kun er Danmark, men er universelle? Måske skal jeg give den dåseåbner til mit oplæg, men altså, mit oplæg er ikke en, det er jo ikke med udgangspunkt i en bestemt normativ forståelse af, hvad det er, vi skal have. Det forsøger på at udlægge nogle positioner, som har nogle faldgrupper og har et eller andet, de ikke er så gode til. Hvad hedder det? Det der er skægt, det du siger egentlig, det er jo egentlig, hvis nødvendighedsspørgsmålet er tydeligt, for eksempel omkring naturen, er på de her stammesamfund, så nødvendighedsspørgsmålet er tydeligt, så har vi historisk set altid udviklet ritualer og kulturer og dannelse omkring det. Det tror jeg, du er fuldstændig ret i. Og det er det, der problemet, det er, at naturen forekommer ikke nødvendig for mennesker i dag. Det eneste, der forekommer nødvendig, det er i forhold til vækst. Og det er et kæmpe problem. Men det peger også på noget andet, det er, måske skal vi lade være så bange for nødvendigheden i dansk pædagogik. Vi hader jo nødvendigheden, vi elsker jo friheden. Hvad er det, der kommer efter nødvendigheden, vi hader mest i dansk skoletænkning? Nødvendighedens politik. Bad du ikke lige om en nødvendighedspolitik på dansens vegne, bare fra naturens parti? Du må gerne svare igen. Det er ikke kun at fokusere på nødvendighed. Det er jeg enig i. Men i forhold til undervisning, der kunne du også godt være, at man tager ud og får forståelse for naturens kræfter, for eksempel. Ja. Og får forståelse for, at selvom vi har kortbilder os ind, at vi kan tøjle natur, ja, så er vi jo stadigvæk ikke godt, og på et eller andet tidspunkt, så ja, brænder solen ikke længere. Eller så er vi stadigvæk mindre i sidste ende, eller så kommer der nogle oversvømmelser, ja, som vi bruger millioner af kroner på at beregne os fra, i stedet for at, ja, bare kigge, hvordan lavede byer i gamle dage op af skrænter. Men det, jeg ved ikke, om du også synes, det her det er akademisk hokus pokus. Men det tror jeg, du har ret i, og det tror man måske naturfagene kan, eller hvis vi kigger dem som brede, som science-fagene der, det er, at det, der sker, som kun giver anledning til optimisme, det er, at de er jo langt bedre til at sansliggøre sig selv. Og det er jo også det, du taler for, altså udskole og så videre, så videre, så videre. Og de er også blevet, langt, altså på læremiddelsiden er der sgu sket meget, end vi sad med de der, relativt kedelige bøger dengang i Dalgaskolen på 70'erne. Så jeg tror, der er sådan en pædagogisk blomstring på vej omkring naturfagene. Eller den er i gang, faktisk. Blandt andet på det her sted. Nej, så jeg er pessimist på en lang række ydre variabler, men jeg er optimist på, for os, der arbejder med skole, havde jeg sagt. For nu at slutte sådan lidt selvgod. Jeg synes, der sker rigtig mange gode ting. Men der kræver meget for, at det slår hjem. Vi har det sidste spørgsmål hernede. Jeg tænker bare på det, du siger med demokrati i skolerne og sådan nogle ting. Altså, kunne det ikke være, at man i stedet for at skulle arbejde med demokrati med eleverne og få dem ind i det, så oplyse dem om det i stedet for? For jeg har det sådan lidt, altså der er en grund til, at børn bor hjemme til de er 18, det er fordi, de tager fucked up beslutninger, og der er andre, der bliver nødt til at tage det for, ja, dem. Så kunne det ikke også have noget at gøre med, at vi har for meget demokrati i skolerne, at, som du netop siger, at med Shakespeare, du kan ikke stille dig kritisk over for ham, før du har læst hans stof, og det er jo lidt det samme med demokrati. Du kan ikke få en masse elever til at tage nogle beslutninger om noget, de egentlig ikke rigtig ved, hvad konsekvensen er til. Fordi du kan jo godt sige, jamen, hvad skal vi lave i dag? Skal vi lave lektier, eller skal vi gå ud og spille fodbold? Demokratisk klasse, så vi stemmer om det. Der er det jo ikke sikkert, at alle børnene, der tænker, yes, helt sikkert fodbold, ved, hvad konsekvensen for deres demokratiske valg det så er. For eksempel, ja. Jo, du har fuldstændig ret. Det er også derfor, jeg prøver at sige, det er, at hvis vi vil have en bæredygtig demokratisk dannelse, det kræver, at, at du kan svare klart på det autoritetsspørgsmål. Autoritetsspørgsmål, det er at sige, prøv at du er ikke myndig endnu, men jeg skal så at sige, føre dig på vej mod din myndiggørelse. Og det kræver jo, det vi jo alle sammen godt klar over, også gradvise øvelser med at indgå i demokratiske sammenhænge. Det vil sige, at få lov til at træffe et valg, ikke? Kunne artikulere et standpunkt, en uenighed osv. Det skal eleverne selvfølgelig trænes i at gøre. Men det er klart, at det må være en vekselvirkning med også med tydelige rammesætninger. Der tænker jeg nogle gange, det vi skulle være dårlige til at se det i tale. Der var sådan nogle fantastiske tv, det er jo så vildt manipulatorisk. Hvis man beder eleverne i en 7. eller 9. klasse om selv at lave regler for brug af mobiltelefoner i undervisningen, at det er ikke sikkert på en god idé. Det tror jeg, at det skal lærerne bestemme. Det skal lærerne bestemme, og endnu bedre, det skal skolen bestemme. Sådan så lærerne de er enige på tværs af klasserne. Ikke? Men så får man at vide, at i dansk, så rejser der sig en kæmpe skov af uenigheder. Det er fuldstændig frygteligt, og hvis de lige har brug for sms med mor eller en eller andet. Og det paradoks er, at der er aldrig nogen i dansk civilsamfund, der vil acceptere, at man skulle tjekke en sms midt i et hopskud, når man spiller håndbold. Men det er åbenbart okay i skolen. Og det er der, hvor den demokratiske dannelse bliver sin forfaldsform af ævl og kævl,
og sløseri, som jeg ser det. Så det der autoritetsspørgsmål, det er jeg meget enig med dig. Nå, men det autoritetsspørgsmål, det var en gang, der kunne man få det forærende. Der kunne man få det forærende, fordi at forældrene var bange for lærerne, og børnene lærte, de skulle være frygtsomme i skolen. Det var ikke særlig fedt, men det kunne man få forærende en gang. Men var en institutionel autoritet. Det kan man ikke i dag. Der skal den retfærdiggøres. Og derfor er det så skide vigtigt, at vi laver rigtig, rigtig god læreruddannelse, sådan som man professionelt føler sig fuldstændig klædt på og er i stand til at tage sin autoritetsrolle. Så det er både et professionsspørgsmål og et holdningsspørgsmål. Ja, med disse ord vil vi gerne sige tusind tak for et meget inspirerende oplæg. Tak. Og jeg håber, at I nu er blevet vækket og kan gå ud og overveje nogle af de her meget principielle, grundlæggende spørgsmål, som er blevet stillet. Og så vil jeg gerne sige, at der ligger et program på stolene, som er et program for hele den her festival, og som jo kan vække til inspiration, fordi der findes faktisk rigtig mange oplæg, som man kan gå til. Og de næste fire morgener er der jo i hvert fald også oplæg her på stedet, som... vi håber, at I vil komme til. Tak for i dag, og tak til Stefan.